Men her øverst, der har vi en fuldendt forbrænding. Og hernede der har vi en ufuldendt forbrænding. Før omrystningen er dibrom nederst, fordi det blev hældt i først, men efter omrystningen er det øverst, fordi dibrom kan ikke lide vand. Så det er løbet fra vandet. Så vandet og dibromen... Før omrystningen er dibrom nederst, fordi det blev hældt i først, men efter omrystningen er det øverst, fordi dibromen ikke kan lide vand. Så det er løbet fra vandet. Så vandet og dibromen er ikke blandet mere. Så dibromen er sammen med heptan i toppen, og vandet er for sig selv i bunden. Lyset fra dibromen ser at blive KBR, som er polær, så vandet og dibrom reagerer og laver en syre i mørket. I mørket får man ikke noget lys, så dibrom reagerer ikke. Siden at pH-målingen blev lidt rød, mener det er jo fucking dumt. Lyset fra dibrom til at blive til KBR, som er polært, og vandet reagerer, så vandet og dibrom reagerer og laver en syre, og i mørket der får den ikke noget lys, så dibrom reagerer ikke. Siden at pH-målingen blev rød, så er det en syre, og det findes ud af KBR, og fordi der kommer bundfald. Her har vi så et addition, hvor vi blander hexan 1,1 sammen med dibrom, og det laver sådan en addition til dibromhexan.